Her er Thomas og jeg ude og stå på skøjter. Og vi har lige haft en interessant oplevelse i og med, at vi var sådan godt og vel halvvejs rundt om Furesøen. Og vi ender så med, mens der bliver snakket diverse ting og sager, at vi er lige nøjagtigt på vej ud i, hvad skal man sige, en våge lige så stor som, som den indre sø, København-agtig. Ej, den vil have... Hvad er vi? En meter fra, eller sådan noget? 2 meter? 3? Helt åndssvagt. Eddermame er tæt på. Men altså, det er jo helt åndssvagt. Kan du se sporet, fordi vi vender om? Hvor er det bare? Hvor jeg træder igennem. Det er altså...